til deres langbølgesender på 243 kHz. Langbølgesender på 243 kHz. DR's langbølgesender på 243 kHz. DR's langbølgesender på 243 kHz. Til DR's langbølgesender på 243 kHz. Om lidt sender vi vejrmelding fra DMI. Du kan altid høre den seneste vejrmelding, hvis du ringer til DMI på telefon 1853. Klokken 18 sender vi radioavis, og klokken 18.03 meddelelser fra Forsvarets Operationscenter. 17, 44 og 50. Sytten, 45 og 0. Goddag. Her er vejrmeldingen fra Danmarks Meteorologiske Institut. Mandag den 17. juli 2023, udsendt klokken 15.28. UTC. Der er kulingvarsel for Østersøen omkring Bornholm, Kattegat og Skagerrak. Oversigt. Vestlig strømning af kølig luft med regnbyer over farvandene, som mand. Eftermiddag kan være med torden i de østlige farvande. Herefter kun enkelte byer over farvandene. Udsigt, der gælder til tirsdag aften, udsendt kl. 16.30. I aften og i nat vekslende skydække og enkelte byer. Temperaturer mellem 11 og 16 grader og lidt frisk vind omkring vest ved kysterne stedvis op til hård vind. Tirsdag nogen eller en del sol, men i perioder mere skyde og enkelte byer. Temperatur op mellem 15 og 21 grader,
og svag til frisk vind omkring vest, i Nordjylland stedvis op til hård vind. Tirsdag aften og natten til onsdag, om aftenen mest, tørt og først nogen sol, men det bliver efterhånden mere skyet, og om natten mest skyet og i den sydlige del af landet regn eller byer. Temperaturen ned mellem 11 og 16 grader, og vinden aftager og bliver svag til jævn omkring vest, i Nordjylland ved kysterne endnu stedvis op til frisk vind. Onsdag mest skyet med regn eller byer, men over de nordlige egne af landet mest tørt og mulighed for lidt eller nogen sol. Temperaturer mellem 15 og 20 grader. Om aftenen stadigvis lidt sol, men om natten mest skyet med regn eller byer mange steder. Temperaturer ned mellem 10 og 15 grader. Hele døgnet svag til jævn vind mest fra vest og nordvest, ved kysterne stedvis frisk til havet. Torsdag lidt eller nogen sol og enkelte byer. Temperaturer mellem 15 og 20 grader. Om aftenen og natten vekslende skydække og enkelte byer. Temperaturer ned mellem 10 og 15 grader. Hele døgnet let til frisk vind omkring vest, ved kysterne stedvis op til hård vind. Fredag, lidt eller nogen sol, men også enkelte byer. Dagtemperatur mellem 15 og 20 grader, om natten ned mellem 8 og 13 grader. Svag til jævn vind omkring vest, ved kysterne stedvis op til frisk vind eller hård vind. Lørdag, nogen eller en del sol, men også enkelte byer, men i løbet af dagen mere skyet og udbredt regn fra vest. Dagtemperatur mellem 15 og 20 grader, om natten ned mellem 10 og 15 grader. Svag til jævn vestlig vind, der drejer til syd, ved kysterne stedvis op til frisk vind. Søndag og mandag, fortsat ustadigt og ret uændrede temperaturer. Farvandsudsigter, der gælder til tirsdag aften, udsendt kl. 16.30. Østersøen omkring Bornholm, vest 8-13 meter per sekund. God sigt. I nat kuling fra vest 11-16 meter per sekund. God sigt. I morgen formiddag og i morgen eftermiddag vest 8-13 meter per sekund. God sigt. Vestlige Østersø, sydvest 8-13 meter per sekund. God sigt. Bælthavet og sundet. Bælthavet vest 7-12 meter per sekund. God sigt. Sundet vest 8-13 meter per sekund. God sigt. Kattegat vest 8-13 meter per sekund. God sigt. I nat kuling fra vest 9-14 meter per sekund. God sigt. I morgen formiddag og i morgen eftermiddag vest 8-13 meter per sekund. God sigt. Skagerrak. Kuling fra sydvest 10-15 meter per sekund. God sigt. I morgen eftermiddag vest 8-13 meter per sekund. God sigt. Fisker. Vest 8-13 meter per sekund. God sigt. Signifikant bølgehøjde. 2,5 meter. Dønning. 2 meter. Tyskerbugt. Vest 7-12 meter per sekund. God sigt. Signifikant bølgehøjde, 2,5 meter. Dønning, 1,5 meter. Femdøgns udsigt for farvandene. Østersøen. Tirsdag. Vest 7-12 meter per sekund. Onsdag. Vest 4-9 meter per sekund. Torsdag. Vest 6-11 meter per sekund. Fredag. Sydvest 6-11 meter per sekund. Lørdag. Sydvest 6-11 meter per sekund. Indre danske farvande. Om eftermiddagen vest 8-13 meter per sekund. Om aftenen og om natten Kattegat vest 8-13 meter per sekund. Bælthavet og sundet vest 2-7 meter per sekund. Onsdag. Om dagen Kattegat vest 6-11 meter per sekund. Bælthavet og sundet vest 1-6 meter per sekund. Om aftenen og om natten vest 6-11 meter per sekund. Torsdag. Vest 8-13 meter per sekund. Fredag. Vest 7-12 meter per sekund. Lørdag. Vest 7-12 meter per sekund. Skagerrak. Tirsdag. Om eftermiddagen kuling fra vest 9-14 meter per sekund. Om aftenen og om natten vest 8-13 meter per sekund. Onsdag.
vest 8-13 meter per sekund. Torsdag, cooling fra vest 9-14 meter per sekund. Fredag, vest 8-13 meter per sekund. Lørdag, sydvest 8-13 meter per sekund. Nordsøen, tirsdag, vest 7-12 meter per sekund. Onsdag, om dagen nordvest 7-12 meter per sekund. Dokker og humper nordvest 3-8 meter per sekund. Om aftenen og om natten nordvest 7-12 meter per sekund. Torsdag, om dagen vest 8-13 meter per sekund. Dokker og humper nordvest 1-6 meter per sekund. Om aftenen og om natten fisker og fladen vest 7-12 meter per sekund. Tyskerbugt. Dokker og humper vest 3-8 meter per sekund. Fredag. Om morgenen vest 6-11 meter per sekund. Dokker og humper vest 2-7 meter per sekund. Om aftenen og om natten vest 6-11 meter per sekund. Lørdag. Om dagen sydvest 5-10 meter per sekund. Om aftenen og om natten vest 5-10 meter per sekund. Fladene skiftende under 5 meter per sekund. Mandag 17. juli 2023 kl. 17. Kl. 17 var middelvingen i 10 meters højde ved Leba. Vest 7 meter per sekund Hammerold. Vest 8 meter per sekund Køge. Syd 5 meter per sekund Vennebæk kyst. Sydvest 9 meter per sekund Bitterold. Sydvest 10 meter per sekund Langø. Sydvest 9 meter per sekund Kegnæs. Vest 8 meter per sekund Omø. Vest 11 meter per sekund Assens. Vest 8 meter per sekund Sletterhage. Vest 5 meter per sekund Røsnes. Vest 12 meter per sekund Drukken. Vest 10 meter per sekund Nakkehoved. Sydvest 3 meter per sekund Gniben. Vest 11 meter per sekund Aarhus Syd. Vest 5 meter per sekund Anholdt. Sydvest 5 meter per sekund Skagen. Vest 10 meter per sekund Tyberøn. Vest 12 meter per sekund Hvidesande. Vest 9 meter per sekund Blåvand. Vest 12 meter per sekund Rømø. Vest 12 meter per sekund. Klokken 17 var temperatur og vejr ved Hammerold. 20 skyfrit Kastrup. 19 let regnby. Holbæk. 17 moderat regnby Maribo. 21 halvskyet. Beldringe. 19 let skyet Skrydstrup. 18 halvskyet. Billund. 15 skyet Karup. 18 skyet. Tirstrup. 20 let skyet Aalborg. 17. Esbjerg. 18 let regnby, der er kulingvarsel for Østersøen omkring Bornholm, Kattegat og Skagerrak. Det var vejrmeldingen fra Danmarks Meteorologiske Institut. Thank you.
Klokken er 18. Nu sender vi radioavis fælles med P4, og 18.03 kommer farvandsefterretningerne fra Forsvarets Operationscenter. Der er ikke grund til at frygte, at prisen på brød eller solsikkeolie ryger endnu mere i vejret, selvom Rusland har sagt nej til at forlænge den kornaftale, der har tilladt Rusland og Ukraine at eksportere korn via Sortehavet, mens krigen mellem de to lande fortsætter. Sådan lyder vurderingen fra Leif Nielsen, der er fødevaredirektør i Dansk Industri. Man har arbejdet intensivt på at kunne få korn ud andre steder end gennem Sortehavet. Det kan man ikke som at få alt ud den vej, men man kan få noget ud, måske en 30% af andre kanaler. Og det vil være med til at afbøje nogle af effekterne. Krigen i Ukraine betød, at korneksporten fra de to lande, som er verdens største kornprodukter, faldt. Kornproducenter faldt brat. Derfor blev kornaftalen forhandlet på plads med hjælp fra FN og Tyrkiet for et år siden for at afværge en global fødevarekrise. Men heller ikke Pelle Jacobsen, der er fødevareanalytiker ved Agrokom, tror, at Ruslands suspendering af aftalen vil påvirke priserne. Jeg er ikke sikker på, at det kommer til at betyde så meget, fordi som sagt, så tænker jeg, at eksporten vil fortsætte fra både Ukraine og Ruslands side. Det bliver så bare uden en aftale og uden sikkerhed for shippingfirmaerne. Det iranske moralpoliti vender tilbage til gaderne for at tjekke, at kvinderne er tækkeligt påklædt. Moralpolitiet har ellers holdt lav profil efter de voldsomme demonstrationer i kølvandet på den 22-årige Mahsa Aminis død i moralpolitiets varetægt sidste år. Over 500 blev dræbt, og omkring 20.000 blev anholdt i forbindelse med demonstrationerne. Men nu er situationen mere normaliseret, siger moralpolitiets talsmand general Said Al-Mahdi. Politiet har intet andet valg end at indsætte patruljer over hele landet for at advare de kvinder, der desværre ikke er opmærksomme på konsekvenserne af ureglementeret påklædning, og som insisterer på at bryde normerne, siger han. Men selvom moralpolitiet igen er på banen, så har de mange demonstrationer ikke været helt forgæves for de iranske kvinder. Det siger DR's mellemøstkorrespondent Nana Mus Stensen. Den her ild, kan man sige, som de unge er tændt af nu, den kan ligesom ikke tages tilbage. Og dem, som jeg taler med, de siger jo det her med, at de har fået øjnene op for, hvor mange andre unge, der har det, som de har det. Og ikke kun unge, altså også deres venners forældre og bedsteforældre, som støtter dem i dem. Og det kan man jo ikke tage tilbage igen. Står det til Socialdemokratiets politiske ordfører Christian Robjerg Madsen, så skal vi selv være med til at spare op til den ældrepleje, de fleste af os får brug for senere i livet. Han sammenligner det med den pensionsopsparing, mange lønmodtagere har i dag. Hans frygt er, at der er ved at opstå et A- og et B-hold blandt de ældre, og det kan hans forslag være med til at løse, mener han. SF's ældre og sundhedsordfører Kirsten Normann Andersen er bestemt ikke enig. Forslaget vil være et opgør med den danske velfærdsmodel, siger hun. Det er en rigtig dårlig idé. Jeg tror, at vi skal holde os til den skattefinansierede velfærdsmodel, fordi den er mest lige, den er mest retfærdig og den er mest solidarisk. Enhedslistens ældreordfører Peter Velblund mener, at en opsparingsmodel bare kommer til at puste til uligheden. Den udvikling, som Rabia her skitserer, den vej, man her ønsker at gå, det vil tværtimod sætte turbo på opdelingen i dag og et B-hold, fordi det er at gå væk fra en model, hvor man sikrer, at dem, der har størst behov, det er også dem, der får hjælpen først. Men statsminister Mette Frederiksen er helt uenig i kritikken. Hun mener, at det er en nødvendig debat om fremtidens velfærdssystem, som Christian Rabia Madsen nu har sat i gang. Vi bliver nødt til at forholde os til fremtidens velfærd, fordi vi kan jo se allerede nu, at flere og flere danskere tegner private forsikringer på velfærdsområdet. Og det skaber et A- og et B-hold, og det bliver vi nødt til at forholde os til. Flere naturbrande hærger områder omkring Grækenlands hovedstad Athen, og flere feriesteder skal evakueres som en sikkerhedsforanstaltning. Udenrigsministeriets borgerservice anbefaler, at danskere i området bør følge med i situationen og følge de lokale myndigheders anbefalinger. En af de danskere, der er blevet bedt om at forlade området, er Henrik Holst Christensen, der er på ferie. Folk de pakker bilerne og kører, og jeg vil også sige, at når man sådan sidder og kigger ud over poolen og kan se, at asken begynder sådan at raste ned på poolen, så tænker man, at der er sgu nok et eller andet galt, jo. Og branden er særligt besværlig at slukke, fordi blæsten er meget stærk. Det fortæller en talsmand for beredskabet til nyhedsbureauet AFP. Og naturbrandene kommer, mens temperaturen i disse dage er nået op på 44 grader i Grækenland.
Enkelte byer i aften og i nat, så er temperatur mellem 11 og 16 grader. Lidt til frisk vind omkring vest, ved kysterne op til hård vind. Slut på radioavisen. Camilla Mærsk var redaktør, og her i studiet var det Anne Mette Philipsen. Danske farvandsefterretninger mandag den 17. juli 2023. Her er Forsvarets Operationscenter med dagens farvandsefterretninger. Danmark, Sundet, Kastrup Øst. Et skib er sunket på position 55 grader, 38.8 minutter nord, 012 grader, 40.6 minutter øst. Dybden over vraget er ukendt, vraget er ikke afmærket. De tillod skibsfarten at holde godt klar. Danmark, Sundet, Åsede Havn. En ikke kortlagt sejladshindring er rapporteret på position 55 grader, 33.9 minutter nord, 012 grader, 18.7 minutter øst. Sejladshindringen er synligt over havoverfladen. Sejladshindringen er ikke afmærket. De tillodede skibsfartet holder godt klar. Danmark, Sundet, Køge Bugt. En mine er fundet på position 55 grader, 27.5 minutter nord, 012 grader, 33.5 minutter øst. Minen kan være farlig. Skibsfarten tillodes at holde 0,5 sømil afstand til position. Danmark, Smålandsfarvandet, Røy, nordøst. Et guldt dagsømærke er observeret på position 54 grader, 58.5 minutter nord, 011 grader, 19.3 minutter øst. Danmark, Storbælt, Smørstakken. Et sejlskib er sunket på position 55 grader, 19.5 minutter nord, 010 grader, 53.0 minutter øst. Vraget er synlig over havoverfladen, vraget er ikke afmærket. De tillodes skibsfarten at holde godt klar. Danmark, farvandet syd for Fyn, Lunkebugten. Specialafmærkningen MTB 2 vrag på position 55 grader, 1.0 minutter nord, 010 grader, 42.1 minutter øst, er midlertidigt inddraget. Danmark, farvandet syd for Fyn, Lunkebugten. Specialafmærkningen MTB 1 var på position 55 grader, 0.8 minutter nord, 010 grader, 41.6 minutter øst, er midlertidigt inddraget. Danmark, farvandet syd for Fyn, Sandborgsund. Et sejlskib er sunket på position 55 grader, 2.4 minutter nord, 010 grader, 38.5 minutter øst. Vraget er synlig over havoverfladen, og er ikke afmærket. De tillodes skibsfarten holder godt klar. Danmark, farvandet syd for Fyn, Sandborgsund.